Undskyld, kan vi lige spørge om et enkelt spørgsmål? Hvad synes du om kultur, og hvad er kultur for dig? Nej, det vil jeg ikke svare på. Jamen, altså, jeg tænker på sådan noget som Verdis Tosca, for eksempel. For hvad? Verdis Tosca. Det ved jeg simpelthen ikke, hvad er. Edvard Munchs brug af farver. Det har jeg ikke. Nej, jeg er på arbejde. Så du ikke... Hvad med Krzysztof Kieslowskis rød, hvid og blå? Nej. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Hvad er kultur for dig? Det er helt utroligt. Okay. Kultur for sportsmaster er helt utrolig. Excuse me? What's culture for you? Sorry. Culture. What's culture for you? Sorry. Okay. You don't want to answer? What's culture for you? Chinese culture. Kultur er Chinese culture. Undskyld, hvad er kultur for dig? Okay. Jamen, de heldige seere og kultur, de kommer til at se en masse forskellige koncepter blive lanceret her i løbet af det første program. Blandt andet konceptet Er der musik, som tager udgangspunkt i det offentlige rum og undersøger, hvorvidt der er musik i danskernes hverdag. Vi kommer til at besøge nogle forskellige steder, hvor vi kommer hen næste gang, bliver rigtig spændende. Men i den første udsendelse, så har Opkultur besøgt S-toget, både, som jeg siger i udsendelsen, umenneskeligt tidligt om morgenen og så sent om aftenen, hvor at der var nogle ret opstemte mennesker, som vi mødte, og vi fik en overraskende positiv modtagelse. Godmorgen. Klokken er lidt i 8, og UP Kultur er troppet op på Svanemølle Station umenneskeligt tidligt. Er det lang tid siden, jeg har sunget morgensang? Yeah. Kunne du tænke dig en i Østens station nok? Hvad med jer? Ja. Derudover så har vi også månedens kulturperson, som i denne første udgave af Opkultur kommer til at være kulturminister Marianne Jelved. Meget passende til et kulturprogram og til et første udsendelse. Så vi regner med at få os en god snak med hende og høre, hvad hun lægger i ordet kultur, og hvordan hun benytter sig af de forskellige tilbud, som er i Danmark. Det bliver spændende at høre. Undskyld, hvad er kultur for dig? Hvad siger du? Hvad er kultur for dig? Kultur? Jeg kan ikke snakke så godt på den, så jeg kan ikke svare på den her. Okay. Undskyld. Det er helt okay. Men, ja, det vil jeg ikke. Hvad er det, I'm Tosca? I'm not so good in Danish, you know? Okay. I think the culture is for me, it's like the... Hvad er det, Tosca? Hvad siger du? Hvad er det, Tosca? Tosca? Nej, jeg kan ikke forstå. Undskyld. It's okay. Kultur er... I'm not so good in Danish. Undskyld. Hvad er kultur for dig? Værdier. Jeg ved ikke. Hvad tænker du om Verdis Tosca? Jeg ved ikke, hvad det er. Det er en opera. Men hvad med Krzysztof Kieslowskis Rød, Hvid og Blå? Det ved jeg heller ikke, hvad det er. Fint nok. Kultur... siger os ikke noget. Undskyld. Hvad er kultur for dig? Kultur er hovedløst. UP Kultur er et sted, hvor at man som nyt redaktionsmedlem har uendelig mange muligheder for at præge processen og
det der kommer ud af det, er vores arbejde, det endelige produkt. Og derfor er det sådan, at vi prøver at samle så mange mennesker, så mange forskellige mennesker som muligt, så vi kan favne kulturen, ungdomskulturen, så bredt som muligt. Så det kommer til at være mennesker med klassisk musikalsk baggrund, som mig for eksempel. Og der kommer helt sikkert også til at være nogen med andre baggrunde. Vi har en fra en, der er meget interesseret i teaterkunst, og en, som er interesseret i rytmisk musik. Og på den måde så kommer der til at ligesom være repræsentanter fra mange forskellige kulturområder, og håber jeg, så mange som muligt. Altså, vi vil gerne prikke lidt til normer og til folks opfattelse af kultur. Kultur er ikke nødvendigvis noget, som gør sig i de meget fastsatte rammer. Altså, kultur er ikke kun DR-symfoniorkestret, eller DR-pigekoret, eller Statens Museum for Kunst. Altså, kultur kan være uendelig mange forskellige ting, og er blandt os hele tiden, uden at lyde alt for svævende. Altså, kultur kan være så mange forskellige ting, og derfor er det sjovt, og forhåbentlig også udbytterigt, at vi ligesom prikker til hvad folk mener med kultur, og til hvad kultur egentlig opfattes som og er. But what's culture for you? No, I don't have time. Okay, I'm sorry. Kultur er... I don't have time. Undskyld. Hvad er kultur for dig? Jeg tager ikke dansk. So. What is culture for you? Culture for me? Oh my god, a lot of different things, but mainly art for me. Art? Yes. So you like Frida Kahlo, Edvard Munch, or what do you like? I like a lot of different things. Frida Kahlo and Munch are interesting, but probably contemporary art such as Olaf Reliasson would be my choice. Fantastic, thank you. You're welcome. Kultur for Abercrombie er fin kultur. And mainly art. Undskyld. Hvad er kultur for dig? Det ved jeg sgu ikke, men ja, I må desværre ikke filme herinde uden tilladelse. Må vi ikke filme herinde? Kultur er, at du må ikke filme her. Altså, kultur kan jo godt gå hen og blive et lidt tungt emne. Det har det måske med at gøre. Så derfor vil vi godt formidle det på en ny måde. Og til unge mennesker, uden på nogen måde at tale ned til ungdommen. Vi vil gerne formidle det med substans, men også på en måde, så det kan gå lige ind. Og så det rent faktisk kan være spændende, indholdsrigt eller sjovt at se på. Derfor synes jeg, at det er fedt at have humoristiske indslag og ligesom at tale til den side i folk. Og jeg håber da, at folk vil tage godt imod det, og at de vil se vores udsendelser, fordi det synes jeg, at man bør. Jeg ser at en del kvalitet i det, vi laver, og jeg håber, at det er der mange andre, der også vil. Kultur er helt sikkert verdens Toscana.